Fredag møder AGF FC Helsingør på udebane. En kamp, der kan være voldsomt vigtig for aarhusianerne, der tabt 3-0 i mandags til FC Midtjylland. Kim, hvordan ser du kampen over på Sjælland? Jeg ser det som en kamp, som AGF ikke... De må ikke tabe den. Altså der er 5 point op til den der 6. plads lige nu, og Helsingør er PT det dårligste, det mest formsvage mandskab i Superligaen. Så hvis man har ambitioner om at komme i top 6, og det har AGF jo med lydet, det har de, jamen så skal man kunne vinde sådan en kamp mod et Helsingør-hold, der har mistet mange profiler, som har det rigtig, rigtig svært lige i øjeblikket. Så man skal over have 3 point minimum uafgjort. Ja. Du har skrevet en kommentar i Aarhus Stiftstidende i dag om at Glenn Riddersholm, men det er ikke sådan helt sikkert, at han fortsætter, i hvert fald efter den kontraktperiode, der udløber til sommer. Hvor vigtig er den her kamp for ham, tror du, i den sammenhæng? Ja, nu skal man ikke male fanden på væggen. Det er en farlig ting at gøre, men jeg vil sige, man skal ikke, i forhold til den kommentar, jeg har skrevet, og i forhold til hele situationen omkring, fortsætter han i klubben, kan han risikere at blive fyret, vil han overhovedet selv forlænge sin kontrakt, så skal man i hvert fald ikke tage til Helsingør og så blive kørt over et Helsingør-mandskab derovre, og måske tabe 3-0 eller sådan noget. Så tror jeg, der sker ting og sager. Men ellers så vil jeg sige, at jeg går ud fra, at de leverer en god præstation og får et resultat med hjem, og så er der stadigvæk arbejdsro og stadigvæk 15 kampe efter den og spille i et grundspil og efter den 8 kampe at spille inden vinterpausen, så der kan nå at ske rigtig mange ting i tabellen, også internt i klubben. Ja. Yep. Kommentaren kan læses inde på stiften.dk eller på old fashion vis i avisen nede i den lokale kiosk.